Her til højre er det Lars Elstrup, han er lige gemt bag en champagnefest, og så er det John Jensen. Det var en flot scoring i går. Ja. Som alle andre vil se, det ramte jeg sgu lige i røven. Er det her højdepunktet i din karriere som fodboldspiller? Ja, det må jeg nok indrømme. Det er min livs kamp og min livs vigtigste oplevelse. Det kan vi aldrig glemme. Hvad er I overhovedet regnet med at vinde? Nej, det havde vi ikke.